Men så fik jeg det til at sidst med. De sad bare og kiggede. Nej, hvor er det langt. Nej, det synes jeg sgu med. Nej, det er måske lige langt nok ud. Åh, det går nok. Ja, det går nok. Ja. Ej, det er godt! Svin. Tid! Så spark! Her! Spil mad! Ja, så spil den der med. Oj! Ja, det er sgu nødt Nu kommer der. Jeg kan se, nu kommer hun der igen. Nej! Bare tro på den. Øj! Og slå den ud! Den er helt ud, mand. Ej, nu er det fandme tredje, ja! Fuck, det er ikke noget. Det var bedre end Janne. Ikke sparke over, bare ramme mål, så var det ikke. Ja! Åh, videre, Johan!
du have det? Aflever! Ja. Ja, så spil med det. Ja! Okay. Simone Mathisen, du bliver kåret til kampspiller af tilskuerne i dag. Nå, tak skal du have. Hvad har du at sige til kampen? Jamen, jeg synes, vi spiller noget super flot fodbold, og vi får lov til at spille vores lidt hårde spil indimellem. Jeg føler også, at vi har dommeren på vores side, men det er kun en bonus, jo. Udefra set, der virker det som til en kamp, I kontrollerer fra start til slut. Som du selv nævner, så bliver der gået til stål derinde, og de får også et par kort. Synes du ellers, det var en god stemning, der var inde på banen? Jeg synes, det var en mega god stemning. Vi holder hovedet højt hele tiden, og vi forsøger at lægge det pres, som der skal til. Så jeg synes, det var en kanon kamp. Er der nogle få spillere, du vil fremhæve her, eller synes du, det var en jeg synes, det var en holdindsats. Det var en holdindsats hele vejen rundt. Ja. Rigtig flot kamp, Simone. Ja, tak. Tak skal du have. Tak.